Så. Se, jeg er også der gaver. Der er 2 hus og lejlighed her. Dobbelt. Ah, Jesus. Hvad er det her? Ej, hvad? Jeg tror, det er dem, der. Det er bare nogle pigsvin. Fed pigsvin. Jeg har fucking fået et skud i hovedet. Hvad fanden bliver den så ind? Bare en pigsvin. Ja, men som sagt har jeg fået mig et hus. Og en kyllingsundhed. Og det skal jeg skal sådan noget mine lidt, og jeg skal ned og lave en masse shit. Og jeg skal finde en træer, så det skal nok blive sjovt. Ja. Så nu skal jeg ned og mine, og jeg har fundet en mine hernede. Hop. Og med. Jeg kan altså godt høre dig. Fucking zombier. Hvad fanden? What the fuck? Her var det lyd der, jeg sidder alene hjemme, og jeg sidder med alt lyset slukket. Fordi så kan I bedre se. Det er ligesom sådan en slinter, det her. Det er bare ikke godt, det er ikke slinter, men det er næsten sådan. Jeg tænker, vi skal derover og se, om vi kan finde en eller anden skov. Fordi den her skov, den er ikke særlig stor. Jeg har plantet det meste af de her træer der, så jeg tænker, vi skal gå lidt på udblik. Undskyld mig, at der ikke er kommet sådan nogle film med, hvor jeg snakker om noget, men det kommer der. Jeg har lavet sådan noget, at jeg laver en film hver fredag, eller i hvert fald bare i weekenden. Hver weekend, hvis jeg kan holde det. Og det skulle jeg gerne kunne holde. Og det bliver spændende at se, om jeg får gjort det. Men det tror jeg ikke, det gør. Der kommer nogle videoer, når der kommer nogle over mine. Når der kommer videoer. Så, nej, det var... Fucking lart, det var for mine. Der kan man så lære det. Nej. Jeg er oppe på det der store bjerg. Hvis I har nogle idéer til, hvad jeg skal spille, eller bare nogle idéer til, hvad jeg skal lave, så skriv mig i kommentarerne, så vil det blive rigtig godt. Er det en skov? Eller er det en muse? Der er noget. Hvor der kommer sådan. Skar! Jeg kan ikke løbe, hvad sker der på det? Sådan. Ja! Det er en stor skov. Der er altid vand, når man skal over på et andet sted. Jeg hader vand, det løber så langsomt i vand. Så er det så træls. Planen var at finde en skov, og så hugge lidt træ, og så komme tilbage, og så bygge et andet. Det burde ikke tage så lang tid, fordi at når jeg laver videoer, så er det begrænset, hvor lang tid det kan tage, fordi at det kan være, at det tager 24 timer fra en uploadelse. Det er derfor, at min video ikke er så lang. Men det har jeg ikke noget problem med. Hvad må jeg skulle finde by? Jeg har faktisk fundet noget oversigt. Jeg har faktisk fundet en sandby herinde. Ja. Den der verden før. Men der var ikke
nogle simmelviser, der var ikke særlig gode til. Nå, jeg overhovedet ikke nok, eller det. Jo, der er ikke noget by. Det var trælspis. Og jeg har været sød. Shit. Holy fuck. Nej, kyr. Fuck, Jesus. Holy. Det er det seriøst, det kan blive, jeg mener det. Jeg ved, at nogen skriver, at det var vildt. Det er det seriøst ikke. Og så har han ikke nogen hakke med. Ej, what the hell. 20 minutter på længere noget, tror jeg ikke. Holy. Ikke. Det var fandme, det var noget, der fik mit hjerte til at banke der. Fuck. Det var sgu ikke så godt. Men det var godt, jeg fandt det her. What the. Jeg kan ikke lide det her sted. Jeg kan ikke være sådan. Wow. Zombies. Zombie. De kan ikke komme over. Men jeg skulle ikke undre mig, hvis der var nogle zombier på min side. Så være fra, jeg gider ikke det her pis. Det var dumt, at stoppe der. Bullerød, hjælp mig! Hammer og min. Nej. Kom nu, jeg vil være fra. What the fuck? Hvad fanden kommer jeg herfra? Der går en Ender. Ender! Ja, jeg er på vej op. På alle lorte hoveder, faktisk. Der kommer sådan noget. På alle lorte hoveder. Så er jeg stået. Nu ved jeg, hvorfor jeg ikke søger der. Shit, der var jeg med. Hvor var det? Ja. Det var sgu lige noget, som du satte mig i perspektiv der. Ja. Jeg kan ikke engang finde hjem. Tror jeg ikke. Ja. Det var fandme hyggeligt. Det var det. Og vi ses bare næste gang. Jeg kan ikke klare mere af det der. Jeg har virkelig. Så jeg kan ikke spille mere. Vi ses. Husk at subscribe, kommentere, like, del, alt muligt pis. Hej.